Jeg arbejder med teater, filmskuespil, lidt musik, og så laver jeg også sketches på Instagram og TikTok. Du skal ikke en Daddy Ding Dong Juice sammen med det der ingefærshot. Ej. Mit navn er Christoffer Eriksen. Jeg er 26 år gammel, og jeg arbejder som skuespiller. Godmorgen. I dag skal jeg ind på The Bunch, som er et produktionsselskab. Vi laver en tv-serie, og jeg skal til kostymeprøve og make-up-prøve i dag på den karakter, jeg skal spille. Jeg kan sige, at den karakter, jeg skal spille, er noget, jeg kender, og noget, jeg slet ikke kender. Men jeg har lovet, at jeg ikke må sige noget om karakteren, når jeg snakker om det. Du skal ikke få mig til at stå og snakke om karakteren, når jeg ikke må. Jeg ser virkelig søde ting om, altså, jeg må ikke sige noget om serien, jeg får ved, så jeg snakker bare... Ej, snakker lort, ikke? Jeg sværger, hvis de der statister rører ved mig en gang, så vil jeg flipper. Tak. Så er jeg tænne. De damer, et styks Erik Norge. Hej, Christoffer. Signe. Du skal ikke bare starte her, jo, så? Jo, det synes jeg. Det gør, når man får kostyme på, kan nogle gange være, at man lige forstår det sidste af den rolle, man er i gang med at skabe. Hvis man laver noget, hvor man prøver at ramme en type, og man så får en jakke på og nogle sko på, hvor man kender den type. Nå, klart. Den her type kender jeg fra det arrangement, og jeg ved præcis, hvordan de opfører sig. Ej, så det er sådan, at... Det er mig. Ja, tak. Sorry. Første gang, jeg begyndte at interessere mig for at optræde, var da jeg var ret lille. På min folkeskole var der sådan en mand, der hed Danselars, eller vi kaldte ham Danselars. Han hed ikke Danselars. Vi kaldte ham Danselars. Han så mig ligesom som lille og svarede sådan, du skal lave noget med show. Og så tog han mig ligesom under sin vinge, og så begyndte jeg at lave shows med ham. Til en juleafslutning på min folkeskole sagde han sådan, vi laver et kæmpe show, hvor du skal være klædt i fjer fra top til tå og sølvsko, og havde sådan en anorak af fjer rundt om mig. Pigerne dansede sådan bag ved mig. Så sagde jeg ligesom til ham, Lars, hvis jeg laver det her danseshow, så ved jeg, at jeg bliver mobbet et halvt år. Og så på en eller anden magisk måde, så gjorde jeg det bare alligevel. Og så blev jeg mobbet et halvt år for at være bøsse, og problemet var ligesom et, at det ikke er sjovt at blive mobbet med noget som helst. Noget andet var så også, at jeg var bøsse. Det vidste jeg ikke rigtigt, da jeg var lille på det plan, men det at blive mobbet med noget, man er en lidt anden sag. Og efter folkeskolen, så brugte jeg rigtig mange år på at prøve at passe ind i en anden boks. Jeg blev virkelig god til det også. Den måde, jeg sprang ud på, fortalte virkelig meget også omkring det samfund, jeg var i, og hvordan jeg havde det med mig selv. Fordi jeg sprang ud på sådan en måde, hvor jeg var sådan, skal bare høre, jeg er bøsse, og jeg håber ikke, det er noget problem for dig. Og det kan godt være, at det tager dig 5 uger at vente til, og jeg bare sige, tag dig god tid. Fordi I'm a monster, and you're great, så bare tag dig god tid. Sådan, what? Men det var en overlevelsesmekanisme. Jeg havde det virkelig sådan, jeg er meget ked af, at jeg nu skal pålægge jer alle sammen den her byrde. Og det må jeg ligesom, det er jo sindssygt. Tak for det. God arbejdsfest. Hej. I sæson 2 af ungdomsserien Salsa, der spiller jeg en fyr, der hedder William, som er manager på natklubben Savar. William er sindssyg, charmerende. Ikke sindssygt charmerende, men sindssyg og charmerende. Han er lidt psykopatisk, og, sådan, og så er han ekstremt pigeglad. Og det synes jeg ikke var svært at sætte mig ind i. Jeg ville ikke kunne have forstået det, at være meget tiltrukket af piger, hvis jeg ikke selv ligesom havde haft en oplevelse med drengen i mit eget liv. Altså, jeg tror ikke, jeg sådan rigtig ville kunne have forstået det der med at føle, at man oprigtigt gerne vil score en. De ting, man arbejder med som skuespiller, skal man jo på et eller andet plan forstå selv. Det var vildt spændende at lege med. På skuespilskolen, der skal man lave et bachelorprojekt. Og der valgte jeg at lave en forestilling, som jeg selv skrev og instruerede og spillede i, som hed Mobbedreng, og var ligesom fortællingen fra, da jeg var barn. Var en lille dreng, hørte det første gang, F-A-G-G-O-T, faggot. Mobbedreng-forestillingen sluttede med det billede, der var med Danselars, hvor jeg stod foran skolen i 3. klasse med 4. bruger. Den tog jeg ligesom med igen, og så genskabte jeg det moment i forestillingen. Ej, det var så stort. Altså, så er der jo den her lille ekstra hobby-ting, at jeg laver sådan nogle sketches på siden. Juiceren fra helvede. Altså, alt kærlighed til Joe & Juice, men jeg ved ikke, hvad fuck, der foregår i den musik. Cashmælk, græsmælk eller pigmælk? Så dumt. Jeg har mødt mange af de her drenge fra Joe & Juice, og de har været så søde, at de har sådan kunne totalt se det sjove i det. En frygtelig skuespiller på set, ikke? Nadina, en mursten.
ikke sukker i den her, vel? Så det giver mig lov til at lave sådan noget, som er lidt ulovligt på teater og tv, hvor man laver en karikatur af nogen. Det er fedt at få lov til, synes jeg. Nu er vi ankommet til Det Kongelige Teater, hvor jeg arbejder lige for tiden. Og jeg skal lave en reading fra en forestilling, vi lavede tidligere på året, der hed Arven. Den foregår i New York City og handler om en stor gruppe homoseksuelle mænd, og har blandt andet med AIDS-epidemien at gøre rigtig meget. Det er en 8 timers lang forestilling med 14 skuespillere på scenen, og det har været sådan ultimativt den største opgave med til at løfte og også det fedeste, jeg har lavet. Nu skal vi på 5 minutter, og det er gang med at tåbe. Jeg glæder mig. Jeg hedder Alvin Olit Bursing. Og jeg hedder Christoffer Eriknauer. Og vi skal reade et uddrag fra Arven, som vi spillede med i. Er vi klar? Er vi klar? Ja. Shit. Jeg har ikke gjort andet end at elske og støtte dig. Jeg har været ved din side i 7 år. Og nu hvor jeg ikke længere kan tilbyde dig den her lejlighed. Nu hvor du endelig er ved at få noget succes, så har du ikke brug for mig længere. Da jeg søgte op til skuespillerskolerne, så læste jeg hos en skuespiller, der hjalp mig til at søge op til prøverne. Og så kan jeg huske, at han sådan stoppede mig, mens jeg var i gang med at sige monologen. Og så var han sådan her, jeg gider ikke, at du kommer, og du ikke har øvet dig. Jeg gider det ikke. Og siden der er der noget, der sådan har sat sig i mig. Og se nogle spillere, der bare sådan lænder sig tilbage på sådan en, ja, jeg har det. Det er så kedeligt, og det er så ærgerligt, og det er også så kedeligt at arbejde med. Så det var sådan et ret stort vendepunkt for mig at virkelig mærke sådan, forberedt til er alting. Så jeg tager det ret alvorligt. Selvom folk nok ikke tænker, at jeg gør det. Personligt har det været en kæmpe gamechanger at være med i Arven. Jeg føler, at jeg er blevet forandret. Jeg føler faktisk, at jeg er blevet et bedre menneske. Arven har ligesom også givet mig blod på sådan, så der er jo initiativer i det queer-miljø, som ligger, som er meget vigtigt, det vi snakker om i Arven. Og prøve at åbne nogle døre op for de mennesker, der føler, at det er et meget lukket miljø. Og jeg vil synes gerne være fanebærer for det. Ja.